Har du nogensinde overvejet, hvem der betaler partiernes dyre valgkampe? Der er kommet flere penge i dansk politik de senere år. Mange flere penge. Mange af pengene bliver givet til politikerne som privat partistøtte fra virksomheder og organisationer. Op til sidste valg slog de beløb alle rekorder. Men selvom loven siger, at partierne skal fortælle danskerne, hvem der finansierer dem, så er det faktisk meget svært for vælgerne at få indblik i. For partierne og virksomhederne holder nemlig mange af donationerne skjult. Det foregår ved, at virksomhederne og partierne på højrefløjen opretter hemmelige pengeklubber, som skjuler, hvilke virksomheder, der reelt betaler den store partistøtte. En virksomhed giver penge til en pengeklub. Pengeklubben giver pengene til partierne og til politikerne. Og det eneste vælgerne kan se på de officielle partiregnskaber er, at pengeklubben har doneret mere end 20.000 kroner. Det er altså så godt som umuligt for vælgerne at se, hvor millionerne kommer fra, selvom det netop var meningen med loven. I Danmark har bankerne en pengeklub, der giver penge til partierne. Landbruget har også en. Og bag Venstre og de konservative står helt særlige pengeklubber, hvor virksomheder hemmeligt kan give store pengebeløb til de to partier. Op til sidste valg fik Venstre, Liberal Alliance og Konservative 90 millioner kroner i privat partistøtte. En del af de penge kommer fra de anonyme pengeklubber. Men de ønsker ikke at fortælle, hvilke virksomheder, som gemmer sig bag pengeklubberne. I Enhedslisten vil vi ikke være med til hemmelighedskræmmeriet. Vi mener, at partier og politikere åbent skal lægge partistøtten frem, og vi går selv forrest. Det mener vi faktisk danskerne og demokratiet har krav på. Se alle Enhedslistens egne sponsorer og deltag i kampagnen for mere åbenhed om partistøtten på pengeklubberne.dk.